Ja, så er jeg klar til lys. Ja. Det er orden, nu må godt køre ned af. Okay. Det sker, at koldt og tungt saltvand ude vestfra ligger sig lige over fjordens bund, mens Limfjordens ferskere vand ligger øverst. Der opstår et såkaldt springlag mellem det ferske og det salte vand. Når fjordvandet er delt i lag, vil der være en øget risiko for iltsvind. I Limfjorden bliver vandskiftet mest styret af vinden. Kuling eller storm fra vest kan presse kolossale mængder af vand fra Nordsøen ind gennem Thyborøn Kanal. Der kan vandstanden i Limfjorden, der i gennemsnit er under 5 meter dyb, stige med omkring en meter. Når der er iltsvind, får fisk og bunddyr problemer med at overleve. Fisk, der lever nær overfladen, kan nå at flygte, men bundens langsomme og sårbare dyr risikerer at dø. Krabber, søstjerner, snegle, orme og skaldyr bukker under, når der er et kraftigt iltsvind. Iltsvind er et naturligt fænomen, der altid har fundet sted, men kun i små områder på udsatte steder, hvor strømmen er ringe. De seneste årtier er iltsvind blevet hyppigere, de dækker større og større områder og varer længere. Særligt fra maj til september er Limfjorden i fare for at kollapse af iltsvind. Hvis der bliver vindstille i flere uger, får ilt fra overfladen svært ved at nå ned til bunden. Vejret trykker på aftrækkeren, men det er vi mennesker og vores adfærd i landskabet, der leverer ammunitionen til ulykken. Et kraftigt iltsvind i et fjordområde kan sammenlignes med en skovbrand på landjorden. Hvis en skov blev brændt af hver sommer, ville der aldrig blive et varieret liv af dyr og planter på stedet. Gentagende iltsvind forhindrer, at der opstår stabile økologiske systemer i farvandet. På land er næringsstofferne mad for afgrøderne. I Limfjorden er de mad for de mikroskopiske planktonalger, som er farvandets planter. Særligt belastede bredninger i Limfjorden er kraftigere gødet end kornmarker. Fra land modtager fjorden hvert år mere end 15.000 tons kvælstof. Det svarer til det kvælstof, der er i urenset spildevand fra 3,5 millioner mennesker. Gødningen får algerne i fjordvandet til at vokse voldsomt. Når algerne dør, synker de til bunds, hvor de kort efter rådner. Det bruger ilten i vandet. Når ilten i fjordens bund er brugt, bliver bunden sort og dækket af en hvid hinde, der kaldes for et liglagen. Når også vandets ilt er helt brugt op, kan svovlbrinte blive frigivet fra bunden. Svovlbrinte er en giftig gas, der slår selv de mest hårdføre dyr og planter ihjel. Efter sådan en ulykke var det flere år, før et varieret dyreliv er tilbage.